så længe det var. Styrter lortet. Ude i Rødovre. Yeah, kan I mærke det blæser i 26:10? Kom så, den er til alle jer, der bor på 12., på 13., på 14. i Rødovre. Jeg frygter altid blæse vejr, for jeg bor på 12. sal i Rødovre. Så bliver vi evakueret, hvis huset vælter som klodser. Der er storm på vej, den vælter mig. En vindstykke 12 hiver til af mig, yeah. Ikke nys, jeg er seriøs, for muren reven op, det gør mig nervøs, yeah. Som ulven kommer stormen med luft i sine lunger. Jeg sidder her på 12. og om lidt går huset under. For de bygget det er ler, og bogen lokker Anne 4. Og nu sidder fede aktionærer i AAB og ler. For når stormen kommer susende, hvor taget af højhusene, at skolerne og hallen, der er ikke plads til gallen, når en falden mand for rød over sidder her i sin gamle lort og snart rammer jorden. For jeg bor på 12. sal i Rødovre. Så bliver vi evakueret, hvis huset vælter som